Det er blevet tid til en gyser. Og det bliver den sidste gyser, og jeg lover, at den bliver kort. Der er to ting, man altid skal tænke på, når man har fat i pladskompleksitetsstoffet. Den ene, det er, at det handler om pladskompleksitet. Det handler ikke om tidskompleksitet. Men det er jo lidt på samme måde, som det var dengang i første mødte tidskompleksitet, så tænkte man ikke altid på, at det handlede om tidskompleksitet, men tænkte bare på, at det handlede om at gå op og hedder. Det gør det ikke. Der, man har tit en tendens til at være et skridt bagefter i vaner, når man lærer noget nyt. Når man skal undersøge pladskompleksitet, jamen så undersøg pladskompleksiteten. Med andre ord, lav en analyse af pladskompleksitet. I dagens pincast så vi faktisk, at jeg fik glæde af at tegne båndet på min afgører. Hvordan kommer turingmaskinen, hvordan kommer den til at placere indholdet på sit bånd? Det kan vise sig. Det kan være vældig, vældig nyttigt at se, hvordan maskinen bruger båndet. Og en anden ting, man skal huske, og det kan være, at man glemmer det tit, det er, husk, hvis jeg skal vise, at el på den vel reducerer til el-mærke, den kræver en funktion, F, som er ikke bare trofast, og ikke bare beregnbar, men for pokker, den skal være polynomielt beregnbar. Beregnbar i polynomielt tid. Det sidste her, det er der mange, der har en tendens til at se det lidt på. Det er aldrig svært. Jeg må passe på. Det er sjældent, det er svært at lave en reduktion, der er trofast. Og man kan sammen også mange gange slippe sted med at lave en reduktion, der er beregnbar. Men det er ikke nok, at en reduktion er beregnbar og trofast, når vi snakker kompleksitetsteori. Den skal godt nok også være polynomiel beregnbar. Så husk det.